Hvert år der udsættes 30.000 kvinder og 10.000 mænd for vold i deres parforhold. Men det er delvis deres egen skyld. Den her noget kontroversielle udmelding, det kommer fra dig, Susie Pedersen. Du er forfatter til den her bog, der står hernede foran. Den hedder Kærligheden og den destruktive dans, som handler om kærestevold. Og det kender du jo alt for godt til, Henriette Drikgaard Jensen. I 9 år der levede du med en voldelig mand, og det kan man så læse om i din bog, som også står hernede foran. Det er den, der hedder Fanget i en psykopats net. Godmorgen, velkommen til jer begge to. Henriette, det forhold, du levede i, det var jo med en mand, som både var fysisk og psykisk voldelig mod dig. Prøv lige en gang at beskrive det forhold. Jamen, det var en ekstremt hård tid at være igennem. Det var både den fysiske og psykiske vold, der var en del af min hverdag igennem 9 år. Jeg vil sige, det der var det nok mest hårde, jamen, det var ikke det fysiske, hvor slagene var, det var det psykiske. Det var terroren igennem de 9 år, hvor jeg faktisk blev pillet ned dag for dag gradvist. Det var ekstremt hårdt. Min dømmekraft blev taget fra mig, alt blev taget fra mig. Fra at være en nogenlunde selvstændig kvinde blev pillet ned til langt ned under gulvbrædderne. Det var ekstremt hårdt. Og udover det, så ved jeg også, at han faktisk havde et økonomisk greb på dig. Hvad vil det sige? Jamen, det vil sige, at alt hvad jeg tjente, det blev faktisk brugt til husleje, så når måneden var omme, eller når alt var betalt, så havde jeg ikke nogen penge overhovedet. Jeg skulle faktisk komme op om og få lov at få lommepenge. Synes i situationer som den her og mange andre, ja, der vil omverdenen sikkert sige, at det er kvinden, der ligesom er offeret, og så er det manden, der er bødlen. Men du mener også nogle gange, at kvinden faktisk selv er skyld i det her. Hvordan det? Først vil jeg lige pointere, at hun er aldrig skyld i, at manden vælger at slå. Så det er rigtig, rigtig vigtigt for mig at pointere, at det er ikke hendes skyld. Men der, hvor hun er medvirkende, det er, at hun vælger at blive der efter første gang, at han slår, eller første gang, at han reagerer på en måde, hvor hun ligesom oplever, at det her, det er bare ikke i orden. For hun ved faktisk godt, at det ikke er i orden. Og det, at hun medvirker til, at volden fortsætter, det er her, jeg mener, at hun har en del af ansvaret. Kan du også, hvad skal man sige, Henrik, når du hører det, godt forstå, hvad det er, Susie mener? Altså, føler du også lidt, at du faktisk havde en del af ansvaret? Til dels så har man jo et ansvar, at jeg burde jo være gået ved det allerførste slag, som Susie siger, men når man ikke er stærk nok, og det er jo ikke lige med det samme, at i mit forhold af, at han slog mig, det kom jo gradvist, ikke? Og pludselig, når du så er fanget i en psykopatsnet, jamen så sidder du fastlåst, at han får dig ned. Altså alt, hvad du siger, og alt, hvad du får sagt og føler, der føler du, det er forkert. Så han har dig jo et jerngreb, han har dig jo lige præcis der, hvor han vil have dig. Så du er simpelthen så fastlåst, så du tror ikke på din egen identitet, du tror ikke på dig selv. Men jeg kan godt forstå, at folk de sidder ude i hjemmet og tænker, hvorfor gik hun ikke bare? Hvis det var så nemt, så var jeg jo gået. Men de har et greb om en, som er så ekstremt. Det er så forfærdeligt. Det kan være, at du kan prøve at forklare, fordi netop som Henriette siger, der sidder nok mange ting, hvorfor pokker tog hun ikke bare sine ting og gik ud af døren? Og det er et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Og det, som du, Henriette, har været udsat for, det er jo netop, som du siger, en psykopat. Og det, jeg taler om, det er ikke psykopater. Fordi det er jo en helt anden problematik. Så det er almindelige, altså hvad kan man det er mænd, der har et aggressionsproblem, og kvinden har for så vidt også et aggressionsproblem. Men det kommer til udtryk på andre tidspunkter, og især der, hvor han er allermest sårbar. Så er der flere kvinder, der ligesom har fortalt, at det her, hun blev allermest ubehagelig. Men hvorfor er det så svært at sige, det der, mester, det gider jeg simpelthen ikke finde mig i, du skal ikke røre mig, nu går jeg min vej? Ja, men det er et godt spørgsmål. Og det handler rigtig meget om den måde, som hun har knyttet sig til faren og moren på. Det vil sige, at hun er opvokset i vold. Hun genkender det her fra dengang, hun levede i sit barndomshjem. Det vil sige, at det slæver hun, den måde, hun knyttede sig til faren og moren på, den slæver hun med ind i det voksne parforhold. Og knytter sig på samme måde til manden, som hun gjorde til forældrene. Kan du genkende det, som hun siger? Altså, hvis vi nu prøver sådan at spole tilbage, er det så simpelthen, hvis man kan spore det helt tilbage til din barndom? Det kan man godt. Altså, min barndom har der heller ikke været en lysrød sky. Altså, jeg havde en mor, der før i tiden var alkoholiseret. Jeg har en søster, der var handicappet. Det har jeg stadigvæk. Så der var ikke meget plads til mig, og jeg følte mig til tider overset og uelsket. Men mine forældre har selvfølgelig gjort alt, hvad de kunne for at elske mig. Men så møder jeg jo den her fantastiske mand, som giver mig al den kærlighed og alt det, jeg ønsker. Og så er det jo gradvist, uden jeg selv opdager det, at han tager lidt af min selvtid dag for dag.
Men det ser jeg slet ikke, for han fortæller om, at han elsker mig, han bærer mig rundt på en lyserød sky, så jeg lægger ikke mærke til det, og lige pludselig så er du simpelthen bare fanget i hans net. Så kan man sige det sådan, at hvis man prøver sådan lidt at skære det ud, altså han slår dig og fortæller dig, at han elsker dig. Er det det, der sker? Ja, det er. Og det er ret klassisk, hvis jeg lige må sige noget her. Fordi faktisk er det sådan, at når der er vold i parforholdet, som det er det, vi taler om i dag, så er der faktisk også en rigtig, rigtig stor kærlighed. Der er en rigtig stor kærlighed imellem de to mennesker. Det er bare for at huske, at det handler ikke alene om vold. Det handler også om, at der er det her skift imellem ømhed, stor kærlighed og vold. Og det er præcis det, der er essensen i det her, fordi man kan også sige, at det giver sig også til udtryk på den måde, at der er en stærk seksualitet og en meget stærk fysisk forbindelse imellem parret. Og det er limen, også noget af limen i parforhold. Får dem til at holde så sammen. får dem til at holde sammen. Og så er der jo selvfølgelig også bare nogen, der hvad skal man sige, trives bedst i kaos, fordi de har været vant til det lige fra barns ben. Hvis der nu sidder nogen derude, Henriette, bare sådan kort her til sidst, som tænker, det kan jeg godt genkende. Hvordan pokker kommer jeg ud af det her? Hvad er din bedste råd? Det bedste råd, det er, at hun skal gå hen og snakke med nogen, og så tage på krisecenter og få den støtte. Fordi det var det, jeg gjorde. Jeg valgte at tage på krisecenter, og det er det bedste, jeg nogensinde har gjort. Og det er 5 år siden, at jeg valgte at forlade min mand, og jeg har på intet tidspunkt valgt at gå tilbage til ham. Så det er det største, jeg kan sige, det er, at kom væk. Så man skal simpelthen tale med nogen, og så skal det nok løse, så der er nok nogen, der skal hjælpe en. Lige præcis. Der er lys for enden af tunnelen, ikke? Altså, det er det vigtigste, jeg kan sige, det er at komme ud af det. For det kan aldrig ende godt. På ingen måde. Supplerende råd, har du bare et ganske kort? Det har jeg. Det supplerende råd kan være, at første gang, at hun oplever, at der er noget, der ikke stemmer, eller første gang, han slår, så skal hun reagere. Hun skal reagere, og det betyder ikke, at hun nødvendigvis behøver at gå, fordi nogle gange kan det være sådan, at der kan være en tryghed imellem parret, som kan gøre, at hun har en mulighed for at sige til manden, prøv at høre, skulle vi ikke gå i behandling sammen? Og så er der en mulighed for, at de kan leve sammen i kærlighedsforhold uden vold. Men i hvert fald tal højt om det, søg krisehjælp, og så gå første gang, eller reagere for første gang, der sker noget. Tusind tak, fordi I begge to. Tak fordi I måtte komme.